at der er havudsigt hele vejen rundt. Ja, helt unik adgang til naturen og indlagt klimavenlig varme. Ja, vel. Står der noget om, hvornår de er fra? Ja, altså, det er jo et gammelt sted, men altså, det skulle have sket rigtig meget de seneste år. Altså, hvordan kan det være, at alt det her, det er så billigt til salg? Altså, risen, du ved. Ja, men det virker jo bare som en ren forklaring. Er du sikker på, at der ikke er noget lusk ved det her? Altså, det kan jeg jo ikke vide, vel, men... Altså, her er jo masser af plads, og stedet er jo topmoderne indrettet, ikke? Og ja, det har da bevaret sin rustikke charme, kan vi se, ikke? Ja, men altså, skal vi ikke bare slå til? 2 millioner kroner for hele Island. Ja. Altså, jeg kan heller ikke se, at jeg skulle have noget vejen for, at vi kan sætte vores rundt. Hvad var det? Ah, det var da nok ikke. Det var nok bare vinden, ikke? Ja. Står der sådan noget om, hvornår de kan overtages? Ja, hurtigst muligt faktisk. Altså, de tidligere beboere skulle allerede mere eller mindre være flyttet, og det resten skulle være meget nemmere at have med at gøre. Jeg er ganske sikker på, at der ikke er noget. Hvad er det, Marikken? Jeg fatter godt ud! Der er ikke noget specielt. For satan! Over og igen.